velkommen til TV. God aften og velkommen til TV Avis. I dag skal vi høre om krig på Nordpolen. Der er krig på Nordpolen. Jeg får lige at vide i min øresnegl, at Gaddafi han er deroppe. Og Hitler. Og bum, siger det bare. Shit. Og så hører jeg, og så bum, siger det bare, det er pludselig godt. Og der røg mit blad. Lige meget. Ja, som sagt, der er jo krig på Nordpolen. Det er lige med. Så skal jeg ikke grine, så er det klart, at jeg kan filme mig nu. Hej. Vi skal lige have rettet op, han har fået flashback. Lad nu være. Så lad dig lige være. Som sagt, der var krig på Nordpolen. Det her, det var krig på Nordpolen. Det skal være uden nogen, der var der. Headshot. Han havde flashback. Det ved jeg ikke. Det er det heller ikke. Gå nu væk. Det var faktisk ret fint. Det er seriøst sket. Fuck! Politiskjold! Nej! Kom nu væk! Fuck! Fucking ass! Gå nu væk, politiskjold. Du skulle have fundet dit Call of Duty i morgen med 4, hvor der ikke politiskjold med. Det her det er også noget, du fortryder. Ja, uden politiskjold. Klasse. Hvordan kommer den? Godt gemistet, mister. Headshot. Ej, så viser du. Ja. Det skal jo også være plads til, at man viser en gang imellem. Headshot igen. Det laver hele tiden headshot. Ja, okay. Payback. Nu har jeg lige min sniper. En shotkill. Jeg er glad penge.